interesting animals in the street. One of them is the golden parakeet. The golden parakeet uses a high-pitched whistle in attempt to get the attention of his partner. Little does he know that his partner, a handsome white-breasted parakeet, is standing only a few feet away from him. Skift og kom ud i naturen. Skift nu. Kom ud i naturen. Altså, vi er taget ud i naturen for at møde en af dyrevennernes bedste venner, tyskeren. Følg lige med en gang. Skal vi ud og finde den? Og jeg har lige opdaget noget. Herinde, der er simpelthen en hel koloni af tyskere. Det er simpelthen spændende det her. Det er helt vildt. Et let skub, og så er man indenfor i tyskerens verden. Lad os prøve at kigge ind. Så skal det lige nævnes, at tyskerne er et utroligt venligt sindet dyr. Nogle gange meget skræmt og kan reagere voldsomt. Lad os lige se, jeg tror jeg har fundet de første to eksemplarer. Det er rigtig spændende her. Prøv at følge med en gang. Bare lige hen. Er det okay, jeg kigger her en gang? Se en gang, tyskerne den spiser. Der er lidt for... Nej, det er ikke tyskerne. Undskyld. Vi har fået fundet for pikant eksemplar. Hvad har vi, svensker? Norske. Norske? Undskyld. Det er helt forkert dyr. Tak for det. Sorry, som man siger på norsk. Sorry. Then the annual mating dance of the bald... Hallo, hvad laver du? Skift tilbage. Hov, tyskeren. Ja. Vi prøver kun at kigge en gang. Hej så. Hej. Kommer du fra Tyskland? Ja. Det er meget spændende. Må være, jeg er i gang med at lave et lille naturindslag. Ja, jeg arbejder. Sie müssen schon Deutsch mit mir reden, forstår du, oder engelsk? Ja, så det her tyskeren prøver at gå ind og kommunikere. Det går selvfølgelig galt. Men må jeg prøve at undersøge, hvad du har her? Ja. Se her. Den er god nok. Det er en tysker. Möchtest du das essen? Ja, det vil jeg meget gerne. Ja, bitte. Må jeg tage en? Ja. Ja. Tyskeren viser tegn på venlighed. Willst du en løffel haben? Nej tak, det er fint. Det er fint. Godt. Det er meget godt. Kirschen. Lige præcis. Tak skal du have. Ja, det er meget fint tysker. God klædningsgenstand. Entweder sprichst du jetzt mit mir Englisch. Ja, prøver igen at kommunikere på sit eget sprog. Vi siger tak for den gang. Tak for det. Det var rigtig fint. Ja. Tak for det. Vi ser også, der er en nysgerrig her. Ja. Hvad er der også nu? Ja, det er også en tysker. Det er helt utroligt, som det er mange af dem her. Hej så. Må jeg prøve at se en gang? Må jeg prøve at se en gang? Bitte, ja. Ja. Den er flot. Det er typiske træsko, Birkenstock. Tak skal du have. Så bare tage den op igen. Ja. Vi efterlader tyskeren i god behold. Ja. Tak for det. Tak. Her på adressen spørger det. Spøg og skræmt er taget ud for at snakke med beboeren Jimmy Hansen. Ja, hej. Jeg hedder Jimmy. Jeg brød her i min etværelse i godt over 2 uger. Ja, det startede første dag. Jeg kom hjem fra arbejde, så har hun sat hængsel på døren. Jeg kunne ikke komme hjem. Så råbte jeg over, ikke? Hallo? Hallo? Der var ikke nogen, der svarede. Her i huset er der spøgelser. Vi har snakket med beboeren Henning Jensen. Det hele startede for præcis 2 uger siden i dag. Jeg sad en sen aften og lagde kabale, og så pludselig, der hører jeg en uhyggelig lyd udefra. Det er sådan en slags hvisken. Hallo? Hallo? Og efter det, så kan jeg høre, at det rasler med sådan nogle kæder derude. Og jeg ligger, og mit hjerte banker, og det er fuldstændig, jeg er helt i panik. Fandme uhyggeligt. Det var fandme uhyggeligt.
Så har man lige fået sådan en lydværelse, så sådan spøgelser. Fuldstændig åndssvagt. Lige ind, jeg føler mig ikke sikker mere. Og det er her, det er på, der skal. Hvad var det? Hvad var det der? Kunne du høre det? Der var en lyd. Det var herude. Der var det igen. Der kunne du selv se. Okay, vi ser på den nu. Okay. Hvad fanden er du? Hvad laver du i mit køkken? Du står ikke og tager min opstart. Ved du, jeg bor sgu da her, mand. Du bor sgu da ikke her, mand. Jeg har fandme boet her i halvandet år, mand. Ved du, jeg bor lige her. Hvad er det, Anne? Det er min lejlighed. Tror du, det er et skab? Hvad? Det har sgu da ikke set. Hvornår det kom? Så jeg godt troede, der var et klædeskab, Anne. Fuck. Bare smidt alle mine ting her. Fuck, mand. Hvad sker der? Hvad er det her? Jeg er noget lort, mand. Ja, lad os gå ned og købe nogle bajer, mand. Jeg er ikke sikker, mand.